Det er mandag, så ved I godt, hvad det betyder, især hvis I er Justin Bieber-fans, fordi Justin har smidt et nyt nummer på gaden. Det er en af hans Music Monday Days, så der kommer gratis musik, og i dag der kom der et nummer op, der hedder Change Me. Det skulle være et ret personligt nummer. Og igen, hvis I er interesseret, hvis I gerne vil høre det, så er det bare med at hoppe ind på vores Facebook-side efter programmet, fordi igen, der ligger et link til jer derinde.